Hvis-funktionen, den er en super sej funktion. Den kan man bruge til rigtig mange spændende ting, fordi at den gør det muligt at opstille en betingelse. Syntaksen, det er altså, at vi skriver lige med hvis parentes, og så har vi en betingelse. Og det kunne måske være mere elegant løst, det der. Nu skriver jeg bare lige hvis, så skriver vi altså, så har vi en betingelse, hvis opfyldt, altså det resultat, den skal sige, hvis betingelsen er rigtig, og en ellers, det vil sige, hvis betingelsen, vi skriver en betingelse, hvis den bliver opfyldt, skal den gøre det her, ellers skal den gøre det her. Så hvis jeg lige går ind og skriver betingelse, det kunne for eksempel være lige med at C40 skal være mindre end 5. Hvis det er rigtigt, så skal den skrive lille, og hvis det er forkert, skal den skrive stor. Men se nu bare, nej, den skal ikke skrive store bogstaver. Lille semikolon, stor. Og så gør den det der. Og det er fordi, at den forstår det som en funktion. Jeg begyndte på en funktion, og måske vil nogen kunne huske, at det er fordi, at jeg skal huske gåseøjne, når det er en streng. Så man skal ikke blive alt for forvirret. Ofte så er det, fordi der er en ganske simpel forklaring på tingene. Så altså, hvis C40 mindre end 5, så er lille, og ellers stor. Og jeg flytter den lige, jeg trykker på den her knap her, højrejusteret for den derovre. Der står ikke noget lige nu, så det vil sige, at værdien er 0, så den er lille. Den er stadig lille. Ah, nu bliver den stor. Ah, den bliver stor. Hvad nu, hvis vi siger, at vi har brug for flere muligheder end bare stor og lille. Vi har måske brug for at vurdere, om noget er meget lille. Så kan vi jo gå ind og lave en indlejret hvis-funktion. Så hvis C40 er mindre end 5, så vil man jo sige sådan lille. Men hvis den yderligere, hvis parentes C40 yderligere er mindre end 0, så er den for eksempel meget lille. Og ellers så er den altså bare lille, ikke? Og efter meget lille, så slutter den indlejrede hvis-funktion, så der sætter en parentes. Og hvis den ikke er mindre end 5, så er den jo stor. Så det er lige nu en stor, så vil vi sige, at den er 5, den er stor. 4, så er den lille. 2 er den lille. 1 er den lille. 0 lille. Og 0 lille. Hvad så hvis den er minus 1? Så er den meget lille. Så vi kan altså, med hvis-funktionen, der kan vi ikke alene sætte en betingelse op, vi kan også indlejre flere betingelser. Så hvis en betingelse går i opfyldelse, så kan vi stille endnu en betingelse. Så hvis det her er rigtigt, og det her er rigtigt, så skriv det der. Men hvis det kun er det der er rigtigt, så skriv det der. Og hvis det her ikke er rigtigt, så skriv det der. Og der kunne vi jo også lave en, for eksempel, der hedder meget stor. Så hvis nu C40 ikke er mindre end 5, så kan vi skrive, hvis parentes C40, hold da kæft, C40 er mere end, lad os sige, 10, så må den godt være meget stor. Og ellers er den jo bare stor. Så lige nu er den meget lille. 2, så er den lille. 5, og 5, så er den stor. 10, så er den stadig stor. Men 11, så er den meget stor. Så hvis-funktionen kan man altså bruge til rigtig meget, og man kan opstille indlejrede hvis'er og alt muligt andet i den. Så går vi videre til tæl. Tæl-funktionen er ganske enkel. Den er super nem. Og det er simpelthen, hvis jeg har nogle celler, en række celler med nogle tal i, og jeg vil måske godt lige vide, hvor mange tal der er i alt, så kan jeg simpelthen bare sige, jamen tæl det lige. Lige med tæl, parentes, hvor mange tal er der her? Der er 4 tal. 1, 2, 3 og 4. Fantastisk. Så hvad nu, hvis jeg er interesseret i at få at vide,
i, lad os sige, en gang i hele det her område, så hvor mange celler står der egentlig noget i, så ændrer jeg det lige til og også tage dem her med, fordi nu er der jo tre mere celler, hvor der står noget i. Men der er stadig kun fire. Det er fordi, den ikke tæller tekst. Den tæller altså kun talværdier. Hvis jeg skal bruge tæl, altså til at tælle tekst, så skal jeg bruge en, der hedder tæl v, altså tæl værdier, lige med tæl, og så kan vi prøve at se en gang, hvad nu hvis vi bare tæller, hovsa, hvad nu hvis vi tæller tal, jamen der er fire værdier, men hvis jeg udvider den, ligesom jeg gjorde før, til også at indeholde de her tre celler, så er der pludselig syv værdier, så det vil sige, at den kan både tælle ord, altså strenge, og tal, så den tæller alle celler, som ikke er tomme, kan man gå ind og sige. Nogle gange så sker det, at man har brug for at tælle, hvor mange forekomster der er i et område, som lever op til et krav. Så for eksempel, hvis jeg siger, at inden for et område, der skal jeg se, hvor mange tal, der er større end 5. Så skal jeg ikke have lagt dem sammen eller et eller andet. Jeg skal simpelthen bare sige, hvor mange er der egentlig, som lever op til et givet krav. Så der er der en funktion, der hedder tæl hvis. Og den har syntaksen, og den kan godt drille lidt, så den er god lige at have med på. Tæl punktum hvis parentes området. Hvad er det for et område, jeg vil have fat i? Det er måske det område her. Og hvad er kriteriet? Så kan vi sige, hvor mange 8'er er der der? Nu laver jeg lige en masse tal. Slum mellem, skal vi sige, 1 og 10. Og det gør jeg i hele det område her. Jeg udvider lige til også at indeholde dem der. Og så laver jeg lige en ramme omkring det, så jeg kan se, at der er, hvad det er for en. Sådan. Så kan jeg se, at lige nu, der er 4 8'er. Og hvis jeg ændrer det til 3'er, så kan jeg se, at jeg har 5 3'er lige nu. Men det kan også være interesseret i at finde ud af, og hvor mange der egentlig er, som er større end 3. Så der siger jeg altså, større end 3. Men så laver den en fejl. Og det er fordi, at nu har jeg givet den en operator, som den ikke forstår, hvad den skal bruge til. Der skal jeg fortælle, at det er et udtryk. Og det gør jeg igen ved at bruge gåseøjne. Så det er et samlet udtryk, større end 3. Og det kan den godt finde ud af. Der er altså 22 værdier, der er større end 3. Hvis jeg inde i det her, jeg skriver for eksempel Peter og Per, Peter, Anne, så vil jeg kunne se, at den tæller bare videre. Der er stadig 23, der er større end 3. Der er ikke så meget nyt der. Men jeg kan nu også gå ind og undersøge, hvor mange Peter der er i min liste. Og der skriver den 0. Det er nok fordi, må jeg lige se en gang, ja, jeg kommer til at sætte mellemrum efter navnene lige præcis. Lige præcis efter Peterne. Så nu prøver jeg det igen. Ja, nu har den talt. Der er 2, der hedder Peter, som er med i min liste. Hvis jeg fjerner gåseøjnene, så kan jeg ikke finde ud af det, fordi jeg så siger den, jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med det, der du har skrevet. Så altså, gåseøjne omkring tekst, den skal identificere. Hvis nu jeg skriver Anne og Peter, så kunne jeg gå herind, og hvis jeg så refererer til cellen Anne for eksempel, så tæller den det uden gåseøjne, fordi at så tager den den streng, der er inde i cellen, og der ved den allerede godt, den tekststreng, fordi den er rykket til venstre. Og det samme, hvis vi nu siger H50, så er det Peterne, den leder efter. Godt. Så tæl hvis. Det er sådan der. Men det kunne jo også være, at man har brug for en funktion, der kan aflæse, om flere ting er rigtige, før den tæller. For eksempel, det kan være, at man både skal være blond og 1,80 meter og have briller for at være fantastisk tilfældigt. Så derfor er der en funktion, som hedder til flere hvis. Og for at bruge den, så skal man først opstille sin data i sådan en lille matrice. Jeg har lavet nogle tilfældige tal her.
som jeg indsætter, og så bruger jeg min funktion her og siger lige med til flere og til flere hvis. Så er syntaksen, det er altså område 1, semikolon, kriterium 1, område 2, kriterium 2 osv. Så det er det samme, man gentager. Det betyder, at områderne skal have været de samme. De bør ikke stå ud for hinanden, ligesom de gør i min den her, men de skal være de samme. Så jeg starter med at sige, område 1, det er den kolonne her. Og der er mit kriterium, at det skal for eksempel være større end, eller lige med, lad os sige, 15. Hvis jeg kigger på det, så kan I se, det er der to af dem, der er, 25 og 36. Så hvis jeg nu går ind og så siger, mit næste område, det er den kolonne her, og der skal er mit kriterie, at det skal være større end eller lige med 35. Så er der stadig to. Ja, det er der. Men hvis jeg så går ind på, jeg prøver lige at ændre det tal her til, lad os sige 30, så kan I se, så er der kun én. Så det vil sige, at i det første område, der er de to her større end 15. Så der tæller den 2. Og i det næste område, så tæller den kun videre på de to, som er succesfulde. Og det vil sige, der er det kun én af dem, der er større end 35. Så det kræver altså, at alle områderne, altså der er succes i alle områderne, før den tæller det. Så tæl flere hvis er rigtig godt, hvis man skal kontrollere, om flere kriterier er opfyldt, før en tælling går igennem, så sig bliver registreret som sandt. Det er også det, man logisk kalder og-funktionen, altså hvis dette er sandt, og dette er sandt, og dette er sandt, så skal den tælles. Den næste, den siger næsten sig selv, antal blanke. Den tæller nemlig blanke, blanke felter, så hvis jeg nu ligesom her har, nu laver jeg lige to blanke felter i matricen her fra før, og så siger jeg lige med antal blanke plumps, så siger vi område, så skal jeg se, hvor mange blanke er der i det her område. Der var to blanke, ja, der er to, der ikke er udfyldt. Så den kan man også bruge til en række forskellige ting, men antal punktum blanke, det må jeg heller lige tilføje her i noterne. Så begynder vi at komme ned i databasefunktioner, altså slå op, v-opslag, l-opslag og d-hent. Slå op funktionen, den er sej. Den kan slå en værdi op ud fra et kriterie, og så kigger den i en anden række eller kolonne, efter det, den så skal vise. Så det vil sige, der kan man for eksempel lede efter et eller andet i en database, som man kender, og så kan man få noget ukendt. For eksempel, hvis man kan huske, lad os sige, initialerne på nogle navne, så kan man skrive slå initialet op, og så kan den returnere navnet. Jeg flytter lige dem her lidt ned, fordi vi skal lige bruge en lille tabel, eller sådan en lille mini-database, som jeg har forberedt herover. Og jeg har lavet mig inspirere af Terkel i knibe. Så den flytter jeg lige herhen. Og sætter den. Godt. Så nu har vi altså tre kolonner. Den ene, den er sådan en ranglistning af, hvem man bedst kan lide, eller et eller andet. Den anden, det er initialerne på de her personer. Og den tredje, det er så nogle karakterer fra Terkel i knibe. Hernede har jeg skrevet de samme karakterer i en række, i stedet for en kolonne. Det vil jeg lige vende tilbage til, hvorfor. I første omgang skal vi bare fokusere på, lad os bare sige, de tre her. Slå op funktionen, lige med slå punktum op, så kan vi se, først er det en opslagsværdi, det vil sige, det er, hvad er det, jeg leder efter. Og der tror jeg, jeg vælger at skrive, at jeg spørger den hernede i A64, at der kan indtaste, hvad det er, jeg leder efter. Opslagsvektoren, det er så, hvad er det for en række eller kolonne, den skal kigge efter opslagsværdien i, og der vælger jeg at sige, det er initialerne, og resultatvektoren, det er så, og nu kommer jeg lige til at sige og glemme at sætte semikolon, så jeg skal lige sige A64 semikolon, sådan der. Og så resultatvektoren, det er så, hvor er det, den skal finde resultaterne. Og det er så herinde, for det er det, jeg godt vil have frem. Se, lige nu, der spørger jeg jo ikke om noget. Hvis jeg nu siger TK for eksempel, så skriver den, det er Terkel i knibe. Eller hvis jeg skriver Gunnar GV, så finder den fede Dorit. Jamen,
Fededroid, det er jo FD, det var da noget mærkeligt noget. Det er fordi, at det er vigtigt, at man sorterer vektorerne for at kunne bruge slå op funktionen. Så de må ikke bare stå ligesom her i en tilfældig rækkefølge. Jeg kan prøve at vise det ved at ændre herover til talrækkefølgen, for den kan både søge på tekst og på tal og returnere tekst og tal. Så hvis jeg nu skriver nummer 5 her, så kan den godt finde tærkelig knibe, fordi det står øverst. Men hvis jeg skriver nummer 6, som står nederst, så kunne den faktisk godt finde det. Men hvis jeg skriver for eksempel nummer 2, kan vi se, hvad der sker. Det kunne den ikke finde ud af. Og det nummer 2 står hernede, men hvis jeg skriver nummer 1, det kunne den heller ikke, men nummer 6, det kunne den godt, for det kunne vi kan. Så det vil sige, at det bliver noget rod, man kan, den er ikke pålidelig. Men hvis jeg nu gør det, at jeg lige starter med at sortere dem her, så siger jeg data, sorter efter kolonne E, plomps. Så kan vi se igen, om det virker. Nummer 1, det er JSON. Nummer 2, det er Stuart, det er rigtigt. Så kan vi tage nummer 4, det er Fededorit. Nummer 5, tærkelig knibe, osv. Så kommer det til at passe. Så den går altså i en slags rækkefølge efter det her, og hvis der er byttet rundt på den rækkefølge, altså hvis det er usorteret, så dur det ikke. Nu prøver jeg lige at rykke den tilbage hertil. Sådan. Så hvis jeg nu leder efter JSON, så kan den godt finde ud af det. Hvis jeg så leder efter Fedorit, det kan den også godt finde ud af. Hvad med Terkel? Eller Arnugagren? AN. Det kan den ikke rigtig finde ud af. Og det vil sige, det er igen det med sorteringen, så det er altså vigtigt, at man sorterer efter den kolonne eller den række, hvor man leder. Den sortering kan man gøre ved at tage overskrifter med. Så for eksempel, nu tager jeg overskrifterne med, så trykker jeg på data, sorter. Så i stedet for bare at trykke sorter stigende, så gør den det efter den første, så kan jeg sige sorter. Og så kan I se, så har den faktisk forstået, fordi at det her op, det er anderledes end inputsen hernede, så har den faktisk forstået, at indholdet, eller at området indeholder kolonne overskrifter. Hvis ikke den selv har forstået det, kan jeg trykke på indstillinger, og så kan jeg sige indeholder kolonne etiketter. Nu kan jeg så vælge, at den skal sortere det efter initialer. Og plums. OK. Og nu vil jeg kunne slå det hele op. I kan også se, at Arne Nukagren er kommet frem nu. AN og, skal vi se engang, GV, det er Gunnar, og Jason har vi der, og så har vi selvfølgelig et tærkel knibe aller nederst. Ikke nok med det, så kan den også andre seje ting, den her funktion. Jeg dobbeltklikker på den, og så tager jeg resultatvektoren og flytter herned, så nu leder den ud fra en kolonne i en række. Og det betyder selvfølgelig, at den række skal være sorteret i samme rækkefølge, som kolonnen er sorteret. Det er lidt sværere at gøre, men i og med, at AN og FD osv., det er alt sammen alfabetisk, så kan jeg prøve at se, om ikke jeg kan sortere det. Jeg trykker på data og sorter, og der sker ikke noget, det kan den ikke. Men det er ikke fordi, den ikke kan sortere i på en række. Men jeg skal ind i sorteringsfunktionen igen, ind under indstillinger, og fortælle, at retningen er ikke fra top til bund, men fra venstre mod højre. Så skal vi lige være sikre på, den har ikke fundet ud af, hvad den skal sortere efter, så jeg siger lige, at den skal sortere række 70, og det skal være stigende. OK. Og så er det sorteret. Så nu kan vi prøve at se TK, JJ, Jason Jernstang, hvad med Fedorit, FD, hun kommer også frem. Og det gør Stuart Stardust måske også. Ja, det gør han. Så nu finder den altså ud fra denne kolonne i alfabetisk rækkefølge, der finder den resultaterne i denne række i alfabetisk rækkefølge. Så slå op funktionen kan være rigtig god til at slå op i ud fra en resultat, kolonne eller række et sted, finde en række eller kolonne et andet sted osv. Så der kan man altså finde det, der svarer til. V-opslag og L-opslag er to funktioner, som i princippet er de samme, men den ene den kigger kun til i kolonner, og den anden kigger kun i rækker. V det er vandret, og L det er lodret.
Så hvis vi lige trækker dem her op, brink, så kan vi sige, jamen vi tager en lodret, fordi jeg har tilfældigvis noget stående herop, som jeg kan bruge. Og så bruger jeg den, der hedder elopslag. Godt, jeg skriver elopslag. Parenthes. Så er syntaksen, det er altså først opslagsværdien, altså hvor skal den finde det, den leder efter? Det skal den finde der, semikolon. Hvor skal den kigge henne? Det hedder matrixen eller array. Og det kunne være, at den skulle kigge her. Og hvilken kolonne skal den tage resultatet fra? Og nu er det vigtigt at huske i V-opslag eller opslag, at den altid tager til højre for det, man søger. Så det vil sige, at jeg kan søge i denne her for eksempel, og så tage et resultat herover, men jeg kan ikke søge i denne her og tage et resultat herover. Så den kigger altid til højre. Det er noget med den måde, søgealgoritmen virker. For V-opslag, altså vandretopslag, der kigger den, der søger den i den øverste, og så kigger i den en eller anden nedenunder. Men jeg skal skrive, hvad for en nummer, kolonne eller række det er, og det vil sige, hvis jeg nu siger, at jeg vil godt lede på et navn for eksempel, og så vil jeg finde ud af, hvilken placering han har, eller navnet har, så skal jeg altså kigge i kolonne 3, fordi min matrix, det har kolonne 1, kolonne 2 og kolonne 3, så derfor skriver jeg et tretal her, og trykker enter. Og så prøver vi at skrive, hvad med Arne Nukkergren? Ja, han er nummer 3. Hvad så med Jason Jernstein? Han er nummer 1. Det kan vi også se, det passer også. Hvis jeg prøver at indtaste initialerne, GV for eksempel, så kan vi se, så får den er rigtig nok. Men hvad så med den her? Jason Jernstein, den der. Nå, den var fejl. Så det vil sige, jeg kan ikke pålideligt søge iblandt initialerne, men kun i den første kolonne. Hvis jeg godt vil søge i den her kolonne, så skal jeg altså ind og ændre i formlen, så jeg for eksempel trækker den her sammen, sådan der, men så skal jeg huske også at rette indekset til, at nu det er kolonne 2, den skal tage svaret fra. Så nu viser Sjurt Stardust nummer 2, den er rigtig nok, og TK det er 5, JJ det er 1 osv. Jeg kan prøve at lege lidt med den og se, fordi det der med den slår op til højre for, det gør nogle lidt mærkelige ting. Så hvis jeg nu for eksempel udvider den til tre kolonner igen, og så skriver, at den skal tage resultatet fra kolonne 1, det vil sige den her kolonne, så kan vi prøve at se her, hvad sker der med FD. Så slår den Arne Nukkergren op. Og hvis jeg siger AN, så kan den ikke finde noget. Hvis jeg siger JJ, så finder den Jason Jernstang lige ved siden af. Så det vil sige, det bliver lidt mærkeligt. Så man skal altså sørge for altid at sige, jeg søger i den her kolonne, altså i den første kolonne i matricen, og så finder jeg resultatet i, hvad det nu er for en kolonne, jeg vil finde her, om det så er 2 eller 3 osv. Dhent er en databasesøgefunktion, som fra en database kan returnere, hvad der står i en eller anden kolonne, ud fra en søgning i andre kolonner. Det betyder, at kolonneetiketterne her er forholdsvis vigtige, så dem kopierer jeg, og så sætter jeg dem herned. Det er i de områder her, den kan søge. Og herop, der er det, den søger i, og så skal den selvfølgelig have at vide, hvad for et svar, den skal give. Og strukturen ser sådan her ud. Dhent, parentes, database, det er den her. Databasefelt, det er i hvert fald en kolonne, der giver svaret, så hvis det nu er for eksempel, jeg vil godt have et navn tilbage ud fra en initial eller en rang, så trykker jeg på navn, semikolon, og så søgekriterierne, det er så altså, hvor er det, jeg søger henne. Sådan. Så hvis jeg nu skriver, hvem mon har rang nummer 1, så resonerer den her, jamen det har Jason Jernstang, og det passer jo. Det kan også være, at jeg hellere ville søge, hvem har initialet GV, så får jeg tilbage, det er Gunnar Vikar, og så videre. Det fungerer rigtig fint, men det kunne jo være, at det var smartere for mig at tage formlen her og sætte herned, og så måske, nej ikke lige herud, fordi det duer ikke, jeg skal ikke søge i der, hvor den skal returnere, men hernede. Og så lige fylde den over, og så tilpas formlen. For nu kan jeg se, den er god nok, det gør det samme.
den her, der skal jeg lige rykke områden tilbage. Og det skal jeg selvfølgelig også med den her. Men det jeg kan se, det er altså, at nu under navn, der giver den mig navnet tilbage. Under initialer giver den mig initialet tilbage. Og under rang, der giver mig den rangen tilbage. Så hvis jeg nu søger her for eksempel på Arne, så udfylder den Arne, initialer og rang. Så der har jeg mulighed for at få returneret et helt databaseindslag, så at sige, alene ud fra en kendt variabel. Så initialerne, det kunne være, det var SD, hvem var det nu, det var? Nå, det var Stuart, og han har telefonnummer 2 osv. Så dhent kan være en meget nyttig funktion til at lave opslag med, og hvis man sætter det op, som jeg har gjort her for eksempel, så kan man bruge den til at hente en masse oplysninger frem, ud fra bare, at man lige kan huske en eller anden lille ting. Det var så afslutningen på dette lille kursus om lidt database og sådan tælle- og vurderingsfunktioner. Det gør regnearket super anvendeligt til en lang række ting, også hjemme, så det ikke bare er matematik i skolen, men man kan bruge det til at holde styr på sin samling af bøger eller andet, og man kan bruge det til en hel masse andre ting, for pludselig kan regnearket blive sådan lidt semi-intelligent, så det kan hjælpe en med at holde overblik over større datamængder. Tak for denne gang. God fornøjelse med regnearket i fremtiden.